I en by, hvor hver beslutning tæller, og hver handling har konsekvenser, venter en ny verden på dig. Velkommen til Direction. Et sted, hvor virkeligheden og fiktion mødes. Her bestemmer du, hvem du vil være, og hvad du vil opnå. Giver dig friheden til at forme din egen skæbne. Magazines wanna feature me, cause they know I'm on the rise. Get the attention, I'm on a mission. Cause ever since I flipped that switch, my power can't be denied. Oh my, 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 oh my, my, my. Call me a king. Tiden er inde til at tage spring. Kom med os, oplev en server, der sætter standarden for, hvad 5M kan være. Lad os byde dig velkommen til vores verden. Ses vi på discord.gg/direction.